Velkommen til Karantænekanalen. For dig, der er i karantæne 24-7. Alt det bedste fjernsyn for karantæneramte hele døgnet. Goddag og velkommen til Karantænefjernsynet, hvor vi sender alt det bedste karantænefjernsyn med al den viden, man har brug for, når man er i karantæne. Og her lige før, i indslaget før, der havde jeg besøg af sådan en fascist-stylist, som er det helt nye, hvor man finder ud af, hvordan man skal se ud i den her smarte nye stil, der er ved at blænde frem med fascisme. Og det er noget, man kan se i et andet afsnit. Men nu, der har jeg besøg af nytårspandemi-ekspert og selvmordsekspert. Ja. Og, ja, goddag. Velkommen ja. Til dig. Ja. Det er jo noget, der er brug for i de her tider, og så især op imod nytår, her hvor vi skal fortælle, hvordan skal man forholde sig simpelthen til nytåret i den her situation, som jo er meget alvorlig. Meget alvorlig. Så derfor så er der simpelthen brug for en nytårspandemiekspert, skråstreg selvmordsekspert, som jeg har super, super meget styr på. Hvordan man skal holde nytår, og hvordan man gør det sikkert. Og vi har jo altså de her ord, der hedder, hold det kort og præcist. Jo, er det man siger? Vi siger, kort og præcist, det kan du huske. Okay, ja, det, ja. Ja. Det skal man lige skrive bag øret, kort og præcist. Ja. Og hvad betyder det egentlig? Det betyder jo altså, at man skal, for eksempel, så har jeg lavet 3 scenarier, for at folk bedre kan forstå det. Ikke? Kort og præcist. Okay. Altså, den første, det er, at man kan holde sin nytårsfest fra kl. 18 til 19.30, som der står her øverst. Det er den første. 18 til 19.30. Nå, og så siger man, min fest starter kl. 18, og den slutter 19.30. Kort og præcist. Og så ved gæsterne, at efter 19.30, så skal de gå hjem med det samme. Men er det sådan noget, man så altså, simpelthen planlægger, og så, når man sender invitationen ud? Så det siger, er en rigtig god idé. Kort og præcist. Og så er der så for de lidt mere våget, dem der tør noget mere, som godt vil have lidt mere ud af nytåret, men som stadigvæk ikke vil våge pelsen for meget. Der er den så fra 18 til 20. Det er den her i midten. Åh, jeg kan lige prøve sådan at have den lidt mere ind her, så folk kan se ordentligt. 18 til 20, så får man så lidt mere tid, men stadigvæk kort og præcist. Og det man så også kunne gøre, det var, at man kunne beholde overtøjet på og sine sko. Ja. Fordi så har du ligesom, så ved du, du bliver helt mindet om, jeg er faktisk på vej ud igen. Okay, ja, det var faktisk nemlig, ja. Fordi man skal ikke blive der for længe, man skal ikke have det for hyggeligt, fordi så kommer man til at hænge ud. Det, og det er noget med, at værterne skal være meget strenge der. Og sige, nu skal I ud. Okay. Altså, så de er ude kl. 20 præcis. Okay. Altså, og så er det den sidste. Det er jo simpelthen for vågehalsene. Altså, og der vil jeg nok sige det. Der risikerer man jo så en del, for det er jo mange timer. Ikke? Altså, det er, hvornår tid var det til? Den sidste der, ikke? Ja. Det er fra kl. 20 til 24.05. 0, ja, okay. 5 minutter over 12, faktisk. Fordi så når man lige at sige, sige godt nytår. Okay. Og så skal man ud. Okay, jamen, så skal man være hurtig med kransekagen. Du skal bare skål, og så ud. Lige med det samme. Og okay. der har vi også et godt råd her fra nytårspandemi-ekspertrådet, at kun sige godt nytår én gang. Nå. Det vil sige, at hver gæst siger kun godt nytår én gang. Det er faktisk meget nemt at huske. Altså, man kun er. Og så siger man det ikke flere gange, fordi det der med, at du åbner munden, så kommer din, det kommer til at tage tid, hvis og du åbner munden, så kommer der for mange bakterier ud i luften. Oh, yeah. Så man skal ikke sige nytår til, godt nytår til den ene, og så til den anden, og så den tredje. Du siger bare én gang, og så er det godt nok. Yeah. Og så skal du ikke gøre mere. Så skal du kun tænke på, hvornår stopper det så igen, og hvornår skal vi så ud. Og så husk tiden. Husk at holde det kort og præcist. Men hvad hvis nu man har nogle gæster, som synes, at det her det er lidt kort? Eller det er sådan, altså hvordan, den sidste der. Den sidste 20 til... Men der er måske nogen, der er lidt langsomme om at spise deres kransekage, eller hvordan, altså, hvordan holder man den der sådan helt klare, præcise... Altså, hvad hvis man skal have en råd til? Der er måske en gæst, der sidder lidt langsom, eller sådan. Hvad kan man gøre? Sådan? Altså, først så skal man jo så have gjort gæsterne opmærksom på, inden
at hvornår det slutter. Ja, og at det slutter præcist der, ikke? Ja. Man skal sige, at vi holder det kort og præcist. Okay. Og så er det så, de forstår det. Ja, og sådan, så de ligesom ved, det er vi skal her. Det er det, vi skal, ja. Og så, hvis de så sidder og nøler lidt, altså, der kunne man jo godt, altså, så skal man skrue bissen på. Okay, ja, så skal man begynde at, så skal man begynde at sige, jamen, så må I, så bliv her endelig, men så tag opvasken, eller hjælp mig med at vaske gulv, eller så et eller andet, så skal de nok skynde sig ud, og få sko på og komme afsted, ikke? Ja. Så bare begynd med nogle rigtig kedelige vaske toiletgulvet eller et eller andet, sådan noget kedeligt noget, så skal de nok komme afsted. Det var faktisk meget, det er godt råd. Eller sige, at der ikke er mere sprut. Nå, ja, man kan også gemme det væk måske. Ja, sådan, ja, det er også en anden ting. Man skal faktisk helst ikke have for meget sprut, fordi det gør, folk bliver hængende. Okay, ja, det, ja. Altså, et glas til hver, det må være nok. Okay, ja. Ja, okay, ja. Åh, ja. Oh, ja, men det, okay, så det er sådan her, så får jeg lige til at se det igen her. Ja, tid, sådan. Altså, den første, den er så helt sikker. Den anden, den er for de risikable, og den sidste, den er altså for dem, som gerne vil smittes eller... og, hvad hedder det, våge helt svineriet. Må jeg faktisk, altså, jeg faktisk sørge for, at det hele, det måske, altså hele korthuset vil vente? Fuldstændig. Og så får de jo, vi har jo ikke sagt, man ikke må holde nytår, for de får jo nytår med den der pakke. De skal bare skynde sig hjem. 5 minutter over 12. Ja, så man har forhold, man kan da også holde nytår, når man har altså 18-19.30. Så kan du da både nå forret og måske en dessert, og så lige skål, og så skal man skynde sig væk. Men vil du sige, hvor mange vil du sige, man kan invitere? Altså, nu er det jo ikke så lang tid, altså. Ja, altså, der vil sige, altså højst måske 10. Og så er den også risikabel. Altså, der, så, altså, helst 2. Okay, og ja. Max 10, det er simpelthen for dem, som simpelthen satte sig helt baduljen, ikke? Okay, ja. Altså, så, ja. Men hvis man kender 2, så vil det være godt at bare invitere dem. Okay. Hvis man kun kender 1, så vil det være endnu bedre. Så vil det først. Og faktisk vil det bedste være, hvis man bare aflyste sin nytårsaften. Okay, det vil du simpelthen... Ja. Altså, er det et ekspertråd herfra, faktisk? Ja, aflys nytårsaften, og hvis ikke I kan finde ud af det, så hold det kort og præcist. Ja. Se, du har lært det kort og præcist. Nemlig, altså, fordi det er jo farligt at gå der og sprede. Altså, det er jo også det der med, folk de glemmer at være bange, når de fester og drikker og har det sjovt. Rigtigt. Og det er jo der, det problemet er. Ja, det er faktisk et problem, at folk bliver sådan afslappet måske og hygger sig. Ja, det er faktisk noget af det. Det er faktisk meget logisk, fordi så er man jo, så glemmer man jo faktisk måske, at det er en alvorlig tid. Og... Det er en meget alvorlig tid, og så er det jo lige meget, om det er nytår, eller jul, eller fødselsdag, eller dronningens fødselsdag. Man skal bare lade være med at se alt for mange mennesker. Jamen det er det, man skal huske. Mennesker er farlige, og nytåret er også farligt, vil jeg nok sige. Men hvordan kan man også måske, hvordan kan man sørge for sådan at sænke hyggen ned på et niveau, hvor folk husker, at nu er det en alvorlig tid? Der kan man jo, lad være med at pynte op, fordi det gør det for festligt. Altså, slet ikke? Nej, slet ikke. Ja, måske en serpentin her og der, hvis man ikke kan lade være. Sådan noget med hatte og sådan noget, det synes jeg ikke, man skal gøre. Altså, det synes jeg ikke, man skal gøre. Det tror jeg, der vil være mange, der vil være sådan, altså, de vil de måske være ked af. Altså. Ja, men de kan også godt tage det på, men så skal de huske at have den i karantæne i 24 timer inden jo. Og man skal også have så masse sprit jo, når man skal have gæster. Man skal faktisk sprit. Det bliver bare besværligt, ikke også? Det er faktisk nemmere at bare lade være med at bruge det. Det er lige præcis det. Det er nemmere bare at lade være med at invitere nogen. Ja, fordi det er nemlig det. Fordi så skal man faktisk lade det gå rent vand bagefter eller inden eller noget. Ja, og så sparer man alt det der sprit og alt det der. Bøvl, og måske også være nervøs for. Det koster også penge. Ja, det gør det. Sprut koster penge. Kransekage koster penge. Det er også et sparetip. Det er et sparetip. Bare lad være med at holde nytår. Og ellers så kan man jo ringe. Telefonen er jo opfundet. Man kan jo bare ringe og sige, godt nytår, ikke? Og så husk kun at sige det én gang. Ja, altså det er da også meget fest. Så, også hvis man ringer så. Ja, så, ja. Bare sige det én gang. Ja.
Men det er også sådan lidt, så kan man huske det også, hvis det, uanset om man ringer, eller om man møder nogen, så husk, at godt nytår, og så noget sådan en god jul. Og så stop med at sige det mere, også selvom der er en til, der siger godt nytår, så har du sagt det. Ja. Så skal du ikke sige det flere gange. Ja, okay, ja. Ja, så slut. Ikke? Altså. Ja, okay. Ja. Nå, ja, ja. Men du er jo også mere end bare nytårspandemiekspert. Du er jo også selvmordsekspert. Ja. Og hvordan synes du, den ekspertise kommer sådan, kommer sådan til vigtighed her? Og hvad er en selvmordsekspert? Jamen, egentlig? Altså, det er jo mest noget, som jeg har, altså i min fritid, det er jo mest en lille sidejob. Og det er mest noget, jeg laver i udlandet for nogle mennesker der. Altså, men, jamen, det handler er det mest vejledning, eller? Det er vejledende. Det er vejledende, og det handler jo mest om selvmordsbomber. Nede i Mellemøsten, ikke? Altså, der har de enormt meget brug for vejledning dernede. Altså, der er super mange penge at hente der. Okay. Altså, ja, det, altså, man skulle ikke tro det, at der er en uddannelse, der hedder det, men det er der. Okay, det er jo en overbygning over nytårspandemiekspert, ikke? Er det det? Altså, det er, altså, det er noget, man også kan bruge sådan i ens, nytårsekspertviden. Ja, man kan ligesom udvide det, ikke? Okay, ja. Man kan udvide det, også fordi, hvis man så sidder alene derhjemme, så kan det være, man bliver deprimeret, så kan det være, man får lyst til at begå selvmord, og så har man jo mindre problemer, fordi så er der ikke så mange at invitere. Og så på den måde, så får vi ligesom, Jamen, smart. Men altså, umiddelbart tænker man jo ikke, nytår og selvmord sådan hænger sammen, men hænger det sammen her i den her tid? Hvordan er det sådan blevet ligesom en vigtig ting at vejlede omkring i den her tid? Altså, hvad for noget? Altså, sammenhængen mellem nytårsekspert og selvmord? Jamen, der er jo mange, der begår... Jamen, det ved jeg ikke, om det hænger sammen. Jeg er bare ekspert på begge områder, fordi jeg har ligesom taget overbygning, ikke? Okay. Altså, Men umiddelbart tænker man ikke, det, at det... Men det er en overbygning på nytårspandemiekspert. Der kan man sige at tage en overbygning, der hedder selvmordsekspert, fordi at det er noget, der er brug for, eller kommer til at blive brug for. Men er det også, altså er det også, men altså du siger de normale sådan dem du vejleder, det er sådan nogle terrorister eller hvordan sådan? Det er mest nede i Mellemøsten og mest noget med bomber. Ja, okay. Det er mest det jeg gør mig i og altså på et vejledende plan, ikke? Okay. Ja. Altså vejleder, det er ikke mig der bygger bomberne, altså eller. Hvad det nu kunne være. Altså, okay. det er ikke mig. Jeg vejleder bare og fortæller folk, hvad der kunne være de gode råd til, hvordan man ligesom kunne gøre det på den bedste måde, den mest økonomiske måde, den mest gavnlige måde for samfundet også, og sådan noget. Og når du siger, hvordan man kan gøre det, er det så selvmord? Så vejleder du folk i, hvordan at selvmord har gavn for samfundet? Og... Ja, på forskellige plan. Det samfundsmæssige og personlige. Der er mange, altså også hvis man er uvenner med sin familie, så gavner det så en familie. Der er jo også mange, der uvenner med deres familie nu her. Det er derfor, at det begynder at blive relevant heroppe i Vesten. Ja, det er klart, med at have en selvmordsekspert. Ja, men kan det også godt være, at det er sådan, relevant i forhold til sådan nogle selvmordsbomber, terrorister og sådan noget? Er det også sådan en bølge, Det kommer til at blive mere, det bliver mere og mere populært med terrorisme, ikke? Ja, også altså, måske længere uden for Mellemøsten. Det spreder sig, som jeg ved ikke hvad. Altså, det er blevet meget, meget populært, og det er noget, som der er efterspørgsel på, terrorisme. Og selvmordsbomber. Eller bomber i det hele taget. Jeg har jo også taget en lille sidegren, der bare hedder bomber. Okay. Men er det også vejledende? Eller det behøves vi ikke at tale om her. Nu er det jo mere bare en pandemiekspert. Men du har også den her selvmordseksperts overbygning på. Jeg har ligesom noget i rygsækken. Ikke? Jeg har en viden i rygsækken, en viden omkring mennesker, og at de er farlige. Okay. Ja. Så du vil også måske sådan vejlede folk til at begå selvmord, eller er det mere sådan, det for at gøre det hvordan, på en økonomisk... Og hvorfor, og på den økonomiske, og hvor gavner det, og så sætte det op i et skema, og hvordan og hvorledes. Okay. Er det 80% gavnligt for samfundet,
så er det jo en god idé. Åh oh, ja, sådan så man ja. Også kan veje lidt op, skal jeg gøre det, eller skal jeg ikke gøre ja, det? Ja, nemlig, altså, har man gjort, hvad man skal, for eksempel holdt nytåret kort og præcist, så er der slet ikke nogen grund til at tænke de baner. Nå, okay, ja, okay. Altså, det er kun dem, som der render rundt og laver gris til nytår, og ikke overholder reglerne, ikke? Er det der, hvor din viden også måske gavner dig, at ja, ja. Du også ved, hvem skal måske lige have noget ekspertviden? Lige præcis. Altså, for der er jo dem, som bare kaster sig i grams, og jeg ved ikke hvad, og vil kysse og kramme. Og ja. Det vil også sige, hold jer fra fysisk kontakt nytårsaften, og i det hele taget. Det kan være meget, meget farligt. Okay. Man kan få ja. Sygdomme. Ja. Farlige sygdomme. Så ja, så det er jo også noget, man sådan måske skal glemme lidt egentlig, at man kan have kontakt, ikke? Det er sådan lidt... Man kan ikke have kontakt. Det kan man ikke mere. Nej. Nej. Det er også noget, så selv til nytår eller i det hele taget. Og hvis man så ligner en selvmordsbomber fra Mellemøsten, så er der heller ikke nogen, der vil kramme dig. Nej, nå, det er nok også det er derfor, tænker jeg... Ja, det er også derfor, jeg har taget det her på, fordi det virker måske lidt afskrækket, men det er godt. Man skal faktisk, prøve... Og se afskrækkende ud til nytår. Ja. Ah. Lidt ligesom du har, ej, det har lidt, gang i det her. Det ser ja. Ikke så sådan attraktivt ud, måske. Det er faktisk... Der har du faktisk fat i noget der, for det har man jo ikke lyst til at pille ved det der. Men altså, så det vil også være sådan en dresscode, du så sådan en anbefaling. Det kunne man også, ja. Altså, bare helst ikke have den. Men nu sagde den der... fascist-stylist, jo, jeg skulle have hat på. Ja, hun var sådan lidt ja. Inde. Altså, ja. Man kunne også sætte det sådan lidt som horn, sagde hun sådan ens nytårsbrug. Det er jo også blevet moderne med horn. Ja. Og sådan lidt satanistisk stil i det hele taget. Ja. Ja. Og det minder jo også om noget sådan lidt alvorligt. Og det er ikke sådan så farverigt sådan måske. Nej, vi kan ikke lide farver her. Det kan vi ikke. Nej, nej. Men altså, husk, kort og præcist, ikke? Og så de ja. Der tre... valgmuligheder, man har. Nå, ja. Altså 18-19:30, 18-20, eller man kan vælge 20-24:05. Ja, slut. Det har man helt klart her. Slut. Kan man skrive det ned. Ja. Tak til selvmordsekspert og pandeminyhed. Altså, jeg mener bare, det nytter bare ikke noget bare sådan at slække på tingene, bare fordi det er nytår. Altså, man skal jo stadig huske på alle de der restriktioner. Man skal jo huske at bruge mundbind og spritte af og holde afstand. Og være bange. Man kan jo ikke bare sådan blive slim, og så bare være glad, og så bare sådan, altså, så bare give den los. Bare fordi, at det er 31. Januar. Og bare fordi det er nytår, og man siger, godt nytår, så kan man ikke bare gå rundt og så fyre fyrværkeri af på sådan en uhemmet måde, uden at have handsker på, og uden at have spritet sine hænder af først. Vel? Altså, det er fandme noget griseri, ikke? Og så man skal heller ikke gå og kysse hinanden. Det er ikke, hvis man ikke har mundbind på til at starte med. Altså, det er simpelthen ikke godt nok, at man bare tænker, om vi kan bare have det sjovt i dag, og så i morgen. Jamen, så strammer jeg op, så begynder jeg at spritte, så begynder jeg på alt muligt. Nej, så det er jo lige meget, så du vil smitte alle mennesker. Og så kan vi starte forfra, ikke? Så kan vi starte forfra med at vaccinere alle mennesker en gang til, som vi så har tænkt os at gøre alligevel. Men det er ikke relevant. Men altså, du kan jo nok se, altså, det nytter ikke noget bare at slappe af og blive slip. Du skal jo blive ved og holde fast hele tiden. Og bruge sprit og holde afstand og og huske på, at vi er i en farlig pandemi. Altså, og så huske at holde det kort og præcist fra 18-19:30, fra 18-20, eller fra 20-24:05, og der er ikke nogen undtagelser. Man kan ikke bare lade være med at gøre den slags, og så skal man gå hjem lige med det samme. Hele tiden. Det nytter ikke noget.